Godt, vi kører. Så kører vi. Kusse. Så skal vi lave en masse olie. Take one. Jeg kan vente rigtigt. Jeg tror det er bedre, at jeg står herover. Du skal ned og rulle først. Kom. Du skal ned og rulle. Det skal jeg ikke. Det skal du. Han skal ned og rulle først. Der er masser endnu. Og så er vi ned og rulle ham nu. Jeg får lyst til risengrød. Fy for satan. Går nu med hele posen for satan. Mega. Jeg kan ikke bare få resten. Jeg kan det, han har altså stadigvæk noget hudfarve. Ansigtet. Ned i bukserne. Det ligner også risengrød. Han ligner den røde næse nu. Nej, du skal ikke røre dig i øjnene. Ikke øjnene. Det er fordi, der sad noget i øjnene. Skal du have den store? Så er det. Hold nu, tab. Jeg tror lige, jeg flytter mig lidt med hænden. Jeg kan ikke komme ind derop. Jeg har taget 20. Hvor sæt. Der var lige mere end heldig regn. Der er et kald til dig. Nå, når man ikke altid har skrevet til telefoner. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Krølle. Oh my god. Det virker ikke som vi sikkert sidder og står i gaden. Oh really? Så kommer til alle til fædrene. En brun elefant. Jamen Christian, jeg synes du skulle. Jeg synes også, at det er fedt. Hold vand. Masser af varmt vand.